Her er et løg. Her er endnu et løg. Og her er en gulerod. Her ser vi nogle champignoner. Endnu et løg. Se, her hakkes løgene. Løgene hakkes nu. Og her hakkes gulerødderne. Hvad er dette? Dette er champignoner, der skæres ud. De skæres ud. Se løgene. Se dem blive hældt i gryden. Hvad er dette? Dette er kød, som skal i gryden. Hør, hvordan det syder. Se godt på dette kød. Se på det. Betragt det. Nu er tomatsaucen klar. Nu er tomatsaucen klar. Her kommes den i. Her kommes den i gryden. Kødsaucen omrøres. Her er de friske grøntsager. De skal i gryden til kødsaucen. De dækkes af kødsaucen. Se, kogende vand. Pastaen skal lægges i kogende vand. Nu omrøres pastaen. Kig nu på den. Her har vi den. Den perfekte pasta kødsovs. Kig på den. Duft den. Smag på den perfekte pasta kødsovs. Også i dag oplevede jeg noget, som jeg håber at kunne forstå om nogle dage.